Drop it again. Lørdag eftermiddag var der lokalopgør i Københavnsserien, hvor topholdet fra BK Skjold tog imod Prespa, som placerede lige over nedrykningsstregen. I starten var der dog ikke til at se, hvem der var tophold og hvem der var bundhold. Som billederne viser, lagde Prespa ud med flere gode forsøg. Den sidste skarphed manglede dog. Her er en god frisparkskombination, som er lige ved at kaste et mål af sig. Men en forsvarsspiller hætter flot bolden væk. Her er et hjørnespark til Prespa, som altså havde de største chancer i starten af kampen. Men Skjolds målmand redder flot ind på stregen. Her ser vi den største store mulighed til BK Skjold, men bolden rører altså i sidenettet. Her er et eksempel på, hvordan Prespa-spillerne lagde mere i det, end Skjold-spillerne gjorde i første halvleg. Lidt nonchalant forsvarsspil er lige ved at koste. Prespa-angriberen er dog for alene til, at situationen for alvor bliver farlig. Stik imod spiller chancer, er det noget ufortjent hjemmeholdet fra BK Skjold, der kommer foran 1-0 efter en fin hjørnesparkskombination. Nyd det fine hovedstødsmål. På dette tidspunkt var der spillet ca. 40 minutter af første halvleg. Her er vi sprunget til kampens 50. minut og dermed anden halvleg, hvor BK Skjold er blevet tilkendt et indirekte frispark, som dog ikke førte store med sig. Her skal vi se en række chancer til BK Skjold, der modsat første halvleg fuldstændig dominerede anden halvleg. Bedst som man tror, at Skjold skal til at komme på 2-0, sker det her. Prespa udligner til 1-1 efter 70 minutter. Her er udligningen i slow motion. Efter udligningen fortsætter BK Skjold presset, men selvom de kommer frem til et par halve chancer, så bliver de ikke rigtig farlige. Opgøret ender dermed 1-1, hvilket må siges at være et retfærdigt resultat, set i lyset af, at hvert hold dominerede en halvleg.